Hej og velkommen endnu en gang til Hagensted Vingård. Der er desværre sket det, at den vingård, vi havde stået hernede bagved, den gjorde et eller andet, så spillet gik helt i fisk. Så jeg har været nødt til at lave lidt om på mappe, og lidt om på kortet her. Så vi har selvfølgelig en anden vingård, og ligger et andet sted hernede bagved, hvor vi havde pillefabrikken før, så det hele gik fuldstændig i fisk. Men det er der ikke noget at gøre ved. Vi må bare op på hesten, og så må vi derude af igen. Vi vil så lige starte med her i dag at skulle ud og så en mark, vi har herover. Det var så derovre, vi havde vingården at ligge. Den begynder vi at så nu. Og vi skal have sået noget barley herude. Fordi der er så sket nogle flere ting på mappe, men det kommer vi til stille og roligt hen ad vejen. Så jeg hopper ind her, og vi skal have sået noget barley. Så jeg starter traktoren op, og starter GPS'en og det hele, og sænker den ned, og så begynder vi simpelthen bare at køre. Der er sket nogle små forandringer her på mappe her, og det er jo, at vi er begyndt at al vores korn skal vi jo gemme her, fordi vi er ingen dyr. Det har vi simpelthen ikke råd til endnu. Før vi får solgt noget. Vi har fået nogle flere produktioner med ind i. Hvilket jeg synes, det gør, det bliver mere spændende og mere realistisk. Hvor meget af vores korn, det sælger vi jo til et mølleri. Så vi kan få lavet noget mel. Det agter jeg sådan set at gøre med både hvede og med barley. Så nu skal vi have sået noget barley på den mark her, så det kan få lov at gro og komme op. Så vi kan komme ned og få lavet en dejlig mel af det. Og det samme med hvede. Men der har vi selvfølgelig et stykke hvede, vi skal have høstet også. Det regner også med, at vi kan nå i dag, og det gør vi da også. Dagen er jo lige gået i gang. Så der er ikke så meget i det. Anden det er bare i gang med at få høste. Såd. Og hvad har vi ellers fået? Vi har selvfølgelig vores pillefabrik. Den skal vi også lave noget til. Og den er blevet lidt større end den var sidst. For det ene, i den ene halv producerer vi græspiller, og den anden halv producerer vi halmpiller. Og så har vi fået noget saltsyderi, som vi også skal ned og kigge på et senere tidspunkt. Og det kører sådan set bare i sig selv dernede. Det er sådan set dejligt nemt, det skal bare have noget vand. Og så kører det. Og så vi skal også lave noget sukker. Men det bliver først lidt senere, når vi kan tage de sukkerroer, vi har herovre. Og det var ikke så længe, før vi kan komme i gang med det heller. Men nu vil jeg så den her mark færdig her. Og så skal vi nok nå det hele. Eller roligt. Der er ingen, der ved, hvor mange episoder vi kører den i nu. Men det første episode har været der, hvor vi havde en vingård ligge her. Men den kan jeg altså ikke anbefale folk at gå ind og hente, fordi den begynder lige pludselig at crashe ind i spillet, og så er det overstået. Så jeg var nødt til at starte helt forfra. Jeg har sat det hele op, og det har så lige taget et par dage. Jeg vil finde ud af, hvordan og hvorledes jeg vil have tingene. Det er ikke noget, man bare lige gør. Synes jeg i hvert fald. Jeg så den her færdig. Og så kan vi lige tage ved, og jeg så den. Thank you.
Så er vi lige ved at være færdige med sådan her. Så går vi over og have fat i vores dejlige gamle John Deere majtaske. Og så skal vi op og have... og høste vores mark op. Men nu skal vi først lige være færdige med det, men det var ikke så forfærdeligt længe mere. Vi kommer op og få høstet noget hvede heroppe på marken heroppe bagved. Der er faktisk to marker, men nu må vi se, hvor meget vi kan nå. Vi tager i hvert fald den ene. Nu, og det er også lige spørgsmål, hvor meget vi har plads til. Og der står også to containere deroppe, vi kan tage med i. Og det er sådan, når man... Det gynger lidt her. Det er sådan, når man er alene om det, så... Så kan det godt knive lidt med at kan nå det hele. Så fik vi slukket. Og vi sover selvfølgelig med luft. Det gør vi selvfølgelig. Og den traktor, der holder derinde, den er... Jeg har regnet til at så roer med. Og majs. Det skal vi jo selvfølgelig også på et eller andet tidspunkt. Ud at have sået nogle majs. Fordi planen er jo, at vi skal have nogle dyr. Der er nogle køer på et eller andet tidspunkt. Men det har vi ikke plads til heroppe på gården. Vi får startet den her gamle majtaske op her. Altså gammel er den jo heller ikke. Men vi kører op og prøver at se, om ikke vi kan begynde at høste herop. Og tager vi lige forejeren rundt først. Og den vælger jeg sådan set at snit. Det er det med afstandsbedømmelsen. Sådan der. Den vælger jeg simpelthen at snit. Jeg skulle hæve den engang. Det er ikke så godt, det her. Fordi at der kommer vi ikke i kambolage, når vi skal presse baller af det andet. Men det håber jeg, at få sat den til over snit. Så vi kører bare en enkelt gang rundt med... med den med... Vi går lige ud og kigger her. Sådan der. Og vi får startet den op. Så begynder vi at høste. Og vi kan altså lige sætte GPS'en samtidig med, at vi kører her og tager forejeren rundt. Sådan der. Så har vi sat det, så vi kan køre selv. Senere, men nu tager vi lige, og den skulle meget gerne snit bag ved os. Det gør den også. Det er mega godt, det hele. Det er fordi, det er nemmest. Ej, heroppe skulle vi nok ikke have snittet, men i enderne skulle vi have snittet, men nu snitter vi hele vejen rundt her. I første omgang. Og vi har jo sådan set ikke rigtig noget at bruge halmen til lige nu. Vi får lidt mere halm med nogle af de andre marker, vi skal ud og høste på, vi kan bruge. Jeg tror sådan bare, at vi snitter hele den her lille mark her. Så vi tager det stille og roligt. Nej, tasken, den kører fint. Den kører 10 km i timen. Det er jo alle tiders. Det må man sige. Simpelthen. Og vi hæver skærebordet nu. Og bakker vi lidt. Rundt sådan der. Sætter skærebordet ned. Og så kører vi. Sådan der. Nu har jeg jo set rigtig mange
bønder høst her, hvor jeg bor. Og hvordan de gør, når de hører og tærsker. Det er mig en gåde indimellem, de kan finde ud af, hvordan det er, de har det. Fordi at, så tager de lidt her og lidt der, fordi der skal også være til dyrene. Til dyrevildte. Det er fordi, de går meget på jagt, de her bønder herovre. Så man... vi får høstet den mark her, og så vender jeg tilbage, når vi er færdige med det. Så I nyder synet af Majitas Karnivalens. Taget det sidste her, og så tror jeg, så går vi ned og tager vores bil, og så slutter vi lige af med at skal se vores fine vingård, inden vi er klar til at skal tage en episode mere. Så I også har set den, og der er garanteret også noget af det nede, der skal laves, men det bliver så først i næste episode, for vi skal også
Jeg har jo den mark her, og har sået noget nyt. Og der tror jeg simpelthen, at vi sætter raps i næste gang. Der er jo det der med, når man dyrker landbrug, så må man ikke have den samme afgrøder i hver gang. Så der er noget med, at det hver fjerde år, at man må have raps i. Der skal gå 4 år med hver gang, man sår raps. Og så skal rapsen være sået inden af det sidste i august. Og lige hvorfor den skal være sået inden... jeg tror herover, hvor jeg bor, der hedder det den 16. august, og det er allerede midt i august. Der man har sået raps. Og jeg ved egentlig ikke lige hvorfor. Det var lige, der var en helligdag herover, den tager vi lige med. Og så kører vi ned og tømmer. Og så går vi ned og tager bilen, og så kører vi lige ned og kigger på vores lille vingård. Og vi tager lige den strive med det ind også. Det er jo penge alt sammen. Penge i kasse. Der var der også lige noget hernede, hvor vi startede. Jeg mener, der var noget. Men det kører vi lige ned og tager også. Vi smider pipen ud. Og så nupper vi lige det lille stykke her. Der er ikke meget tilbage. Vi har nok kørt det meste af ned. Det var jo... Så plukker majtaskeren der. Og vi får tømt af her. Der er ikke kommet ret meget af den container her. Må man sige. Sådan der. Jeg ved ikke, hvor meget der kan være i den. Vi sætter skærebordet ned. Og slukker den. Og så hopper vi ud af den. Og den kan godt stå og tømme sig selv der. Det er det, der er smart hende i spillet. Det er aldrig gået i virkeligheden. Der skulle være tænding på hele tiden, når man gør det der. Vi går ned og tager vores lille bil hernede. Og så kører vi ned og kigger på vingården. Der er vinfabrikken. Er det jo så nu? Er det ikke, vi har, når det ligger heroppe på gården, så er det jo ikke en... Vi får starte op. Sådan der. Så kører vi ned og kigger. Vi skal rundt her. Så kører vi dernede af. Den mark, den ejer vi ikke, så den skal vi ikke høste på. Vi ejer faktisk kun de marker lige rundt omkring gården her. I første omgang, det kan være, at vi får råd til at købe noget mere på et tidspunkt. Men først og fremmest, så skal vi i hvert fald have råd til at købe nogle dyr. Og det koster jo nogle penge. Vi skal ud og købe en stald og have et stykke græsjord, så vi kan lave hø til dem. Og det har vi ikke endnu. Der står et godt stykke majs derinde, men den mark ejer vi heller ikke. Vi kører hen og kigger. Der er blevet sat noget hegn op. Fordi det er jo vin, vi producerer. Og der må helst, der skal være lidt styr på det herinde. Kigger lige her engang. Med farm wine. Og den der. Den er wine. Jeg er ikke så skrab til det engelske der, så det gør noget. Vi går ud og kigger. Og vi laver rødvin, og vi har lavet 20.000 liter vin. Så cirka. Nej, 12.000 liter. Vi har nogle fine, og vi kan også lide det rødvin. Jeg ved ikke lige, hvad der er, der kører derinde. Det må vi se. Det er en palleløfter, der står derinde. Det kan vi ikke rigtig bruge sådan noget. Og der skal have noget møg der. Og der er 28.000 liter tilbage. Og 20.000 liter vand. Så det kan godt køre lidt endnu. Så er den færdigproducerede vin.
Den bliver kørt herover. Der står allerede lidt. Det er dejligt. Så vi lukker lige ned derovre. Og der står tre paller. En og... Der står godt nok nogle droger ud over det hele, de ikke er... Det er så drogerne. Vi producerer både vin og droger, og vi er så heldige, så vi kan sælge det hele. Det kunne vi ikke med den anden vinfabrik, men vi kan sælge det hele her. Nu. Og det kan vi ned. Det kan vi faktisk forskellige steder. Nede på havnen og nede på transportcenteret og op på kroen kan vi sælge noget af det. Men jeg tror næppe, de skal have så meget vin. Kører ud igen, og så lukker vi lige porten efter os. Fordi nu var det jo lidt, inden vi kommer tilbage hertil. Så den fabrik, den skal jeg bare lade køre. Lukker fint. Yes. Med gode toreblinker og det hele. Så skal vi ikke lige, når nu vi er ude og køre alligevel. Jeg tror lige, vi kører en tur ned igennem byen. Op på saltværke. Og det kan vi nemlig også komme af med. Og så er det ikke så stærkt. Så mangler vi jo sådan set bare at køre ned og kigge på... Jo, jeg tror, vi kunne komme ned her. Vi bakker lige lidt her. Det mener jeg, vi kan. Vi prøver. Se, hvad der sker. Vi tager det stille og roligt ned ad vejen her. Jeg ved ikke lige, hvor vi kommer hen, men... Der er noget, der tyder på, at vi kommer ned til... Ja, vi kommer ned til et eller andet her. Vi skulle have været dernede. Det kom vi så ikke lige. Men det kan vi komme her. Jeg ved ikke. Ja, vi kan komme rundt derovre. Og lige passe på, at vi kører mennesker derned. Sådan, det kører vi bagom her. Wow, der er lidt af en gammel, fin by, vi har her, og derfor er der også noget gammel, fin vin, vi laver. Gammel vin er det jo ikke, men vi er kendt for vores vin her. Her i det område her. Og lige sådan vores salt, den er vi også meget kendt for. Og det ligger lige derovre. Det er mega godt, det salt derovre. Ja, vi har desværre ved at køre i den bil her. Men det skal nok gå. Det skal nok gå alt sammen. Det stykke jord, det ene ejer vi faktisk også. Det skal vi have... ...at kigge lidt på. Og der står lidt majs der. Vi skal lige... Der er en lille bule op her. Upsi. Så vi parkerer bare herude. Sådan der. Og så går vi ind og kigger på, hvor meget salt der er herinde. Hvis der er nogen herinde. Og der er der lavet lidt salt. Der sidder en mand derovre og kigger. Og holder øje med det. Så. Der er 4.000 liter salt der. Og 587 liter der. Det er 4.500 liter salt. Så det tager sin tid jo. At lave salt. Og vi har 5.000. Godt 5.500 liter vand tilbage, man koger salt af. Og det foregår op i den der, der koger man det. Og så bliver det skummet af salten. Så det er rigtig godt saltindhold i vand, vi har. Lige her i hvert fald området her, det henter vi selvfølgelig ned i. Ned ved havnen. Der bliver det pumpet op her. Hvor det fungerer. Så kommer det op her. Men samtidig så er jeg selv nødt til lige at køre noget vand til. Og det kører vi ned og henter dernede også. Fordi det tærer lidt i ventilerne derovre. Alt det saltvand der. Så der har jeg så en lille tankvogn, vi kører med. Vi lukker igen. Og så... Jeg vil lige hen og kigge her. Tror jeg faktisk, at...
vi vil sige tak for den gang. Håber I kunne lide det, I så. Og håber I vil se mere. Og husk at sige til jeres venner, at de skal gå ind og kigge. God video. Og lige lægge en tommel op og lige give et abonnent. Så er jeg også glad. Så jeg vil sige, vi ses i næste episode. Hej så længe.